lege med min pistol. Hvad fanden dig? Jeg tror, der står Voltaire og Pyro. Nå, guys, er I klar? Go, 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 go. Let's go. Hvor er ham der fremarbejder? Ikke skyde dem derinde, ikke skyde dem derinde, der kan I ikke skyde dem. Motherfucker. Nej, motherfucker. Jeg er død på stedet, bro. Ja, jeg nåede lige at smadre dem alle sammen. Ej, jeg døde allerede der. Fuck, det er dårligt stedet. Jeg er det, jeg er det, der står her næsten. Sådan der. Vi har vundet lotteriet. Guys, hvor spejen henne, mand? Jeg kan godt lide at kille folk. På kilden. Jeg kommer nu... Hvor er I henne? Er I alle sammen døde? Scout plus scout. Nå, okay. Scout. Vi skal lige skubbe scout. Åh, oh, fuck! Nå, stop. Hvor fanden skal han da være spy? Guys, guys, det er ikke nogen medic på holdet, mig. Det er din skyld. Nej. Okay. Det ham, jeg fandt jo ham der idioten, mig. Gå nu væk, sit Dr. Pelle. Ja, yeah, Dr. Pelle for snæve. Pelle for snæve. A wonderful life. Jeg kommer nu. Magic. Det hjælper jer. Så er man nasse hurtigt vandet. Nej, men de skal lige prøve at tage... Der er spare, Jelle. Jamen, hello guys, vi skal lige prøve at tage den der... Åh, oh, shit! Der er en skarf. Ja, det er det, jeg vidste. Det er fandme spare. Åh, oh, fuck. Smørk. Jamen, hello, vi skal lade dem prøve at tage, hvad der hedder... Den her bomben der, så jeg kan skubbe den væk. Det har du mit ord for, Jytte. Åh, oh, shit, det er sindssygt, man. Jeg går lige tilbage og tager noget liv. Oh fuck! I'm impressed. I'm impressed. Ja. Yeah. Det skulle lige blive. Nå, lad ikke den væk. Sådan der, nu skubber den væk. Hamon eller Jakob, til det der krystal der, så skal du mere. Hvad for noget? Det der krystal der, det der blå der. Kristal der. Fuck, han går med bum. Nej, nej. Hvor sagde jeg, skubber den væk? Jeg er jo kritisk, poster. Shut up. Skal jeg lige sådan der. Harry Potter. Åh, shit! Din plan går ikke så godt, ham. Men det er jo fordi, I ikke hjælper. Hvor er ham der bum? Ja, prøv se her. Skubber den væk. Prøv se, jeg skubber den væk. Nu går det vel. Jamen, skub den så langt væk, ham, som du kan. Prøv se. Ham må skubbe den tilbage til, hvor de kommer fra. Jeg kan ikke skubbe tilbage. Fuck! Ej, se nu, Hammer, du er ikke... Det var pragtfuldt. Hvor er den? Jeg går lige en skur, ikke? Jeg ja. Hvis på, der er en spejl eller sted. Der er en spejl eller andet. Ja, det skal jeg gå ud mig. Ja, der er en foran mig. Han er på vores hold. Hvad laver han? Jeg fik ham. Der kommer... Der er en, der hedder Christian. What the fuck? Der er en, der hedder Christian. Ja, hey down, han kom videre. Prøv at se her. Lad mig lige tage dem. Så der, fuck, er dø! Hvordan kan det være, at I ikke skubber dem væk? Mænke underligt. Nej, gå væk! Næh, bot. Katrine, prøv at se, om du kan dræbe teleporteren. Nedlæg den. Hvor er den? Jamen, du er et spy! Du kan se, der er hvidt... Stop at lag, for helvede. Gul lys, blåt lys, der kommer ned. Der er den. Katrine. Jeg skal, bare finde teleporteren, for jeg kan ikke se det blå. Den er der ikke endnu. Nå, men så må I sige til, så skal jeg nok. Hvor meget? Men det burde da også stå, der kommer et billede af sådan en svensk nøgle. Når den kommer, så, fuck! Jamen, det er der nu. Så er der godt, svenske nøgler, de er farlige, fordi de er svensk. Hvem er du? Jep. Spejpulserne. Hvorfor hedder det svensk nøgler? Er det dem, der opfandt den? Nej, det er faktisk... Hvad? Godt spørgsmål. I'm Russian. What the fuck? Du glæder din ven. Guys, he sucks. Okay. Det går meget. What the fuck? Incoming. Incoming, baby. We love you. Oh, goddammit, jeg døde. Go, go, go. Kommer jeg. We can't let them win. For det. Nu kommer der spejpølser igen. Oh, jeg fandt spejen. Fuck, et dårligt spammer. Skammer. Oh yeah, okay, det er det. Nu stak du mig igen, Jakob, man. Det gør jeg sgu ikke. Han havde lignet dig. Vi er langt tilbage nu. Nu fucking... Hello guys, I skal prøve at beskubbe... Åh, shit, der er allerede en... Hvad er det, du hører? Hammer, prøv at se, om du kan skubbe dem længere væk. Men det kan jeg jo ikke, fordi I ikke hjælper mig.
Okay, vi hjælper, I vil hjælpe, ikke? Jeg står lige ved siden af, mand! Eller det gjorde jeg lige! Ja, det gør, man skal stole på, mig. Jamen, jeg skal bare skubbe den, ikke? Og så kommer der sådan nogle nære imod mig. Guys, kan I ikke lige gå hen og skyde den sentry, så jeg kan smadre teleporteren? Jo, jeg kan prøve. Jamen, hvor er sentryen? Den er der, hvor de kommer ud. Okay, jeg skubber dem tilbage nu, guys. Nu er det nu jeres tur til at slå dem ihjel. Jeg skubber dem hele tiden tilbage. Jeg kan ikke nå så langt mere. Men jeg skal nok pas på, Tommy. Jeg tror, om bag dig, der er sådan en spy. Åh, fuck. Nu skal jeg lige altså dø, ikke? Ja, der er en der. En spy. Åh, oh, shit, der kommer mange. Nice. Jeg har dræbt nogle stykker i det. Ah, goddammit. Jeg er der næsten. Jeg har fået en kasse. Hvad fanden kan jeg bruge den til, man? Du kan sælge den. Nej, men ikke for penge. Hvad? Nå, Tommy, giv mig tur. Der er bare ikke nogen, der gider at købe, tror jeg. Nu, hvor jeg kunne smadre den der sentry der. Okay, jeg skal nok prøve at skubbe dem væk. Bare lige give mig tid til at kunne... Nej! Nej. Nej, men så må du skytte ham. Fuck dig. Fordi de skyder også, ja. Så er det ikke så alvorligt endda. Hvorfor siger han tak? Okay, jeg skubber den væk. Nej, pas på. Jamen, den er nede igen. Der er en spider. Åh, oh, det er mig, ja. Det er fjolt. Er der bare en spider? Nej, man kan aldrig være sikker. Christi, du er en spider, dø. Hvor siger jeg fandt spejen? Jeg fandt spejen lige før. Jeg fandt spejepølse. Der, jeg fandt ham, jeg spiste. Det er mig for helvede! Åh, der var en spejl i dig, Hobbund! Jamen, du er det, jeg sagde! Han kommer masser af heavier nu. Hvorfor går I bag mig? Jeg tror, I er et spejl, man. Åh, bestå! Jeg er bange, lille Christian! Hvem fanden er det, man? Ej, jeg døde. Du er fandme det, det er til en robot, som smadrer dig. Pas på, der er en spejl. Eller en spejl, der er flere spejls. Nu skal jeg fab ud og koge spejepølser. Men Katrine, jeg kunne altså ikke smadre den der sentry der. Det er alt for sindssygt. Nej, men jeg fik den smadret. Okay. Hvordan det? Det er... Spejlen hjalp mig i. Nå, han... Spejl er også ret god. Nu har de bygget en ny portal. Jeg skal hen og smadre den, mand. Du skal hen og... Okay, den er tæt. Men de har opbygget en sentry derhenne. Er det det? Åh, nej. Tommy! Åh, fuck. Ej, skubber væk nu. Hvem? Nej. Jeg prøver at skubbe ham væk. Vi er der næsten. Jeg prøver at skubbe dem væk, jeg kan bare ikke nå det. Hvad fanden laver du, Christian? Hvad er det? Jeg prøver at skubbe ham væk. Jeg skubber ham lidt væk nu. Og nu er død igen. Ah, goddammit. Okay, jeg tror jeg faktisk skal hellere heal mig selv. Oh my god, de fucking mange nu, man. Holy shit. Ja, det får jeg ikke lov til. Ja, ham må brænde væk, skubbe ham væk. Jeg nåede faktisk at skubbe en af dem væk. Ja. Ha! Vi vandt. Fuck. Medic. Katrine. Fuck ja, man. Gik sgu da meget godt. Katrine? Smadrer du deres teleporter, eller... Ja, teleporter. Yes. Altså, hvad var det, du sagde, man skulle tage sig op i? Nej, men du skal først tage den der flaske der. Hvis den er dine hænder, der har du sådan en flaske. Den har jeg ikke. Nej, men så tryk på M og så find den. Fordi du burde meget gerne have den. Flaske... Du har jo gået skole, ikke? Ja, power up et andet. Det ved jeg ikke. Power up cancer. Ja, det er den der cancer. Det er den der cancer der. Det er den der cancer der. Okay, må jeg sige den i røv? Ja, så kig på den. Nej, du har den ikke på den. Ah, må du sige, Jacob, du skal sætte den på din røv. Det skulle da sige... Oh. Nej, har den ikke? Nej, men Chris, eller om du har... Jo, jeg har den. Sidder sgu da på min røv. Kig nu. Må jeg se, hvad du har på? Prøv at kig nu. Okay, så har jeg fyldt den op, Hammond. Hvordan fylder man den op? Det er ligesom med dine skills, så det... Du har den der bog, der. Du finder den bare derinde. Yes. Og hvad så, når man har fundet den? Jamen, så skal du tage... Nej, men det kan du vælge, der er nogle muligheder derinde, du kan vælge med. Der er et andet med, hvor du kan få ammo 3 gange i træk. Ja, det har jeg taget. Okay, godt. Så kom. Skynd dig herover. Nogen, der vil tjekke min røg ud? Nå, okay. Ej, okay. Kom her, Tommy. Yay! Kom her.
Hvem er mig for helvede? Kamehameha. Eller jeg skal tænde her til sin. Guys. Det er faktisk en spejl, han kan også snakke andre heavier. Guys, skynd jer, det er et dårligt sted, vi står deroppe. Guys. Pas på. Det er okay, vi har en spy. For han kan jo nok heavy ender bagfra. Ja, men han kan også tage deres teleporter pis der. Ja, også det. Ja. Jeg står her. Hvor er der en vogn? Der er en bager, guys. Oh fuck, nå ja. Take that shit. Bare tag den der, jeg skal nok passe på hernede. Foran, hvis jeg kan. Okay. Okay, hvis du tror på dig, Harvon. Det er måske lige mig. Eller, kan I klare den? Aner det ikke. Okay, jeg kommer nu. Nå, men Harman, bare tag det, vi burde kunne klare den. Vi er tre heroppe. Nej, jeg blev kørt ned af en! Okay, kom nu. What the hell? Jeg blev fandme kørt ned. Fuck, shit. Ja, det jeg passer på her. Okay, guys, de kommer nu. Guys, pas på, de kommer nu. Ja. Sjovt nok, ikke godt? Så sker det, når man står tæt på biler. Stål, ja. Men guys, de kommer nu. Det kommer de helt, jeg er død, mand. Så skruer jeg nej. Kommer der nogen derovre? Ja, de er på vej, pas på. Hvor der er en sniper nu, ser det, hvis du er tød. Ja, det er der også. Okay, I går lige den der, så okay. Guys, jeg tror, han tager en anden vej, ham der. Han tager den samme vej. Ja, jeg har ikke... Ja, så godt, Tolle. Okay. Yeah. Guys, pas på, der kommer en kæmpe heavy nu. Og jeg har skubbet bomben langt noget væk tilbage, men det kommer hurtigt. Så... Oh, guys. Fuck, det er bare, lad ham komme, man. Arh, man, what the fuck, jeg bruger den 3 gange, man. Cheater, han er med, så går næsten halvdelen. Fuck, jeg er ikke med af, hvor? Har man så tryk, eller jeg kan så tryk på H? Jeg er død. Vi kan godt smide den her. Jeg trykker H. Jamen, så har du fået, vel? Har du ikke? Nej. Jamen, det er fordi, du tager en anden, så. I får den også. Godt. Du kommer der en stor heavy! Jeg kigger på. Ja, okay, du kommer der en stor heavy. Fuck, vi er døde, mand. Nej. Guys. Nej, guys, jeg havde det, der kunne redde os, mand. Jamen, what the fuck, jeg trykkede sgu da H. Jeg er veldig Katrin. Ja, yeah, what the fuck. Så med lille næse, mand. Vi var så tæt på... Hvad synes I mere, man skal opgradere os op i? Jytte. Nej, bare i løbehed. Jeg kan ikke. Jeg har kun 100... Nej, jeg har opgraderet mig på løbet. Nu er jeg en hurtig lille heavy. Hvad ser jeg? Hvor ser jeg mine ben? Hvordan fanden løber du med de ben der? Det er fordi, jeg har de her handsker, og de giver også sådan, at man løber lidt hurtigere. Okay. Hey, dear. Katrine, lad os løbe om kaffe. Okay. Det synes jeg faktisk ikke. Okay, så vent lige, vi skal stå lige samme sted, eller så kan du jo nemt løbe. Nå, Katrine, jeg kan godt lide, du tager heavy, lol. Ja, det. Okay, vi løber nu. 4 heavy herinde, man. Faktisk forspring. Så der er så over her. The hell. Det synes jeg ikke, det hjælper. Det er hurtigt, at der er en tomme sig, for at løbe langsomt. Jeg er bagved dig, foran dig. Jeg synes ikke, det hjælper. Hvad når jeg har mine handsker frem. Jamen, har du de der boksehandsker? Ja, tror jeg. Nej, det du har de der klohandsker. Du skal have de her... Prøv at se, Tom, heroppe. Hedder jeg. Oh. Bagved dig, Tommy. Du skal have de der boksehandsker. Guys, vi skal huske tanken. Heroppe, Tommy. Det er dem her, du skal på. Hvor er du overhovedet? Ja, det er fyldt der. Nå, de der, dem har jeg. Dem, man skal på, så løber man mega hurtigt. Hvis man har taget fuld i løbet også. Så løber du mega hurtigt. Guys, vi skal ikke stå samme sted. Det er lige meget. Okay, jeg står herover så. Står jeg her. Så går Tommy et andet sted også. What the fuck? Hvad? Var det meningen? Eller hvad? Jeg står her. Ja. Jeg kan godt lide, at der... What the hell? Hvad mener du, Christian?
Nå, det var på grund af ham, man skrev et eller andet med, at vi skal huske tank eller et eller andet. Lol, cute. Eat face. Kumumi. Huda er så sød. Eller Paco. Huda, Huda. Kapyro. Nice. You repair, man. No! Come on, bar. Yeah. No figs. Armon, jeg tror, det er bedre, hvis du er medic. Fuck! Guys, den kommer nu, den kommer nu. Guys, den kommer nu. Yep. There's a spy over there. Men guys, der er også nogen, der skal blive derovre og vente. Ja, og skyde mig, på. Mig og ham, der er den anden dude, det gør vi også. Ja, jamen, skal jeg hjælpe med den der maskine? Ja, maskine, ja, til at tænke. Okay, Tommy, bare gå derned. Eller Katrine, fordi vi er nok, tror jeg, med den der. No. Okay. Oh shit, jeg blev boingshottet. Det blev boing. Kan man ikke få sådan noget, så man kan skade mere? Ja. Eller sådan. Jo. Pas på, at du ikke bliver kørt ned, Jacob. Ja. Ligesom i Jylland. Lover det. Men du mener Sjælland. Jeg spurgte dig, guys, de kommer også nu. I København, som ikke undgår. Guys, de andre kommer også nu. Nu kommer ham med bomben, ja. Ha, jeg tager mig af dem. Nej, jeg skal nok prøve at skubbe dem væk. Okay, her har man skynd. Jeg kommer nu. Bare lad dem bare smadre dem imens. Jeg nåede ikke at skubbe dem væk. Det var på grund af at skyde dem, undskyld. Jeg blev her for at hjælpe dig. Jamen, hvor er ingeniøren? Der kommer også en ingeniør nu. Nej, der kommer en sniper nu. Sådan her. Harmon, jeg hjælper dig. Ja. Yeah. Mens de lige får skubbet det videre. Nu kommer der en heavy der, så kan jeg tage mig af det. Jeg skubber mig væk. Prøv at se, nu er jeg skubbet rigtig meget langt væk nu. Du er den eneste, jeg tager den her i dag. Åh, jeg fik heavy'en. Det var mig, der fik heavy'en. Pas på sniperen. Help me. Jeg skal heal. Jeg kommer nu, Tommy. Guys, de kommer nu. Jeg kan ikke. Den er meget tæt på nu. Åh, oh, shit. Jeg kommer. Hun er blevet kørt ned. Guys, jeg er død. Bare fokusere på tanken nu. Ja, fordi nu har vi fået heavy. Jamen, der kommer en heavy til, guys. Han er langt væk. Vi skal lige fokusere på den her tank først. Vi kan godt nå at nakke begge dele. Ja, men vi skal først tage tanken ned. Just det. Bagved jer, guys. Ingen ammo. Kom nu! Come on! Yes! Og så skal vi bare nok heavy ind nu. Arh, hvor der fucker du en sniper, man? Ja, vi smider bare sniperen. Hvad fanden? Nej, heavy ind! Nej. Hvor bumpen? Den har heavy ind på ryggen. Ja. Nå, den er der, ja. Skynder mig at nok heavy ind. Jeg kommer nu. Vi bare skubbe den væk, Harmon. Ja. Og der er tilbrugerne derovre. Hvem smadrer den? Åh, der kommer der en tank til, jeg skal lige... Jeg løber lige derhen og ser, om jeg kan smadre den. Guys, I need some help. Ja. Jeg smadrer lige bum. Nice. Skubber lige bum væk. Nej, fuck. Jeg er død på stedet, man. Åh, shit, jeg døde en spy. Nej, det var en skot. Scout. Nej! What the fuck? Nej. Der er ikke skidt af ham. Vi kan ikke stadig nå det. Jeg døde igen af fucking sniper, mand. Men der er to heavies, vi skal tage af. Fuck. God damn it. Vi var så langt. Jamen, prøv at se. Guys, vi har brug for en medic, det har vi. Vi har brug for en medic. Okay, ja. Medic. Shit, det er jo... You got it. Lyder som om, jeg er tvunget til det. Men vi skal bare have fundet på en lidt anden strategi, eller måske, eller et eller andet. Jamen, det skal vi i hvert fald. Ham, det han er også gået nu. Det er lidt ærgerligt, han var faktisk ret god spark. Ja, det synes jeg faktisk. Jeg er rigtig nok. Lol, du vidste sgu til at sige et eller andet grimt, og så havde du ikke noget at sige. Ja, jeg er rigtig. Dungeon. Marco. Men nu burde vi det ved.
Christian og Tommy. Ja. Hvad det hedder, når den der tank kommer, det er bare et forslag det her. Når den der tank kommer, kan I så ikke tage 18, så hjælper jeg ham. Fuck, du kan hoppe højt. Ja. Men guys, vi skal tænke over, hvem der tager tanken, og hvem der tager den anden bombe, den lille der. Jeg tager den lille bombe. Jeg skal nok hjælpe Hammond med at tage bomben, så. Så jeg hjælper jeg med at dække ham. Ja, fordi Hammond, det er godt, du tager den lille der, fordi du kan skubbe den væk. Du kan ikke skubbe tanken væk. Ja, netop. Så, og så når, de store heavier kommer, Hammond, så kan jeg dække dem. Okay, awesome. Ja. Så må I altså kalde, hvis I skal bruge... Nej, du står bare bagved som TV-supporter, eller det der, der filmer kameramanden. Kan du kunne hjælpe mig, hvis du var? Når det er... Hvad laver du hammer med den ben, mand? Jo. Jamen, jeg tænker... Altså, det var en god idé, hvis en af jer gik fremad, og så var I Uber-mode. Altså, hvis en af jer var i Uber-mode, så kunne I nemlig beskytte personen, mens jeg er på at skubbe bunken væk. Yes. Men guys, hvem var det, der tager tanken? Hammer, du bliver her. Hvem bliver med her? Hvem bliver med? Der er Tommy. Christian og Tommy. Okay, vi tager tanken. Ja. Okay. Og så beskytter jeg Hammer. Ja, okay. Trine, så vil jeg sidde og stå her. Fordi så kan man hurtigt løbe hen. Trine, hun kan heale mig. Ja. Nej, men Tommy. Ja, mig og Hammer. Ja. Tommy står herover, fordi vi kommer hurtigt den her vej her. Hun giver mig super mode. Okay, Tommy, så er det, så står jeg herover. Og så skubber bomben væk. Okay, Tommy, ved du hvad? Jeg står også herover. Det er bedre at stå her. Ja. Jeg tror, det er bedre, at skal Trine, hun giver mig i Uber-mode, så kan jeg nemlig gå ind med det samme, og så bare skubbe dem væk. Nej, men Hammond, der sker ikke noget, hvis du bare skubber væk, jo, fordi de rører ikke særlig langt, jo. Nå, det ved jeg godt, men jeg snakker bare om, at hvis nu, at... Men så har I mere tid, til at skubbe tank. Okay, nu skal vi altså være klar. Ja. Det bliver bare her. Okay. Og du ved ikke at give mig Uber-mode nu. Jeg tager den anden vej her. Take it! Den kommer faktisk nu, Christian. Tag. Okay, vi tager nu, Tom. Guys, vi tager den nu. Det var lidt for sent, at du gav mig den der Uber-mode der, men okay. Shhh. Det er fint, nej. Guys, bare tænk på, at de kommer bag mig og Tommy. Ja, jeg bare tager den. I tager den. Mens mig... Ja, jeg tager den anden. Jeg står herovre i siden herovre. Ja, awesome. Tommy, husk ammo og det hele. Ja. Tommy, du har ammo-boksen, ikke? Jo. Åh, jeg går. Hvorfor skal du smide ham? What the fuck? Man, heavy. Men du kan ikke smadre dem derinde, vel? Ikke smadre dem. Du kan ikke smadre dem derinde. Åh, shit. For helt gennem her, Jacob. Det kan jo ikke, du giver sgu selv, alle. Ej, fuck, de kommer bagved os nu, man. Ja, vi kommer nu. Ja. Oh, fuck, jeg tog, man. Holy shit, man. Nu kommer galveriet. Skynd dig, Kasse. Jeg kan træne bare til, når du har ydermål klar. Yes. Jakob, man kan også få en, så der man spawner tilbage hurtigt igen. Så de der flasker der. Jeg elsker flasker. Kom så, guys, nu må vi klare det, man. Så kan vi jo prale over det også, der klarer det selv, man. Fuck! Yay, yeah, thank you. Godt ham, skub væk. Skub væk. Ja, godt ham. Der. Jakob, hjælp os lige med den her store her. Hjælp! Det kan ikke, jeg dør. Det var sidst. Der er også en heavy, jeg skal tage med. Ja, den er 40'eren jo. Nej, den er tæt på, faktisk. Nå, ja, han står lige i røven af jer næsten. Nøj, what the fuck, står med røv, mand. Selv er røv. Pas på, der er en sniper, Ja, men guys, vi har et stort problem. Pas på, at sniper smadrer jer. Hvorfor har så hurtigt løb igen? Jeg guys, tag lige af den der. Tager jeg mig lige af heavy. Der er nogen, der skyder efter mig, Jeg skal nok lige tage den der... Fuck, han er syg i hovedet, den her. Det er det, jeg mener. Der er en heavy lige i røven af jer næsten. Det er lige meget, vi tager tanken først. Åh, fuck. Jeg klarer ikke det. Yes, man. Jeg tror, sniper op. Nej. Kom så. Det var sindssygt, at man så ikke livet i denne gang. Åh, goddammit. Guys, vores plan er dårlig. Vi må finde en ny. Hvad fanden kan vi så gøre? Vi kan godt klare den. Vi har tre heavies. Det er så lidt problem, tror jeg. Skal vi være flere heavies? Nej, en af heavies skal være et eller andet, tror jeg. Skal jeg gå til et eller andet? Hvad med, hvis vi er to pyroer? Nå jo, så kan I skubbe dem, eller?
Tror du det er godt? Nej, men det ved jeg ikke. Hvad med en soldier, eller? Nej, jeg ved sgu ikke. Jo, måske. Jeg tror faktisk, det vil ret godt soldier. Ja, jeg tager soldier. Med mindre man giver ham nogle af de der gode skills der. Man kan ikke opgradere ham. Problemet er nu, at I har jo købt i forvejen, har I ikke? Spillet? Nej, altså, jeg har jo købt nogle forskellige power-ups med det samme, jo. Jo, jeg købte den der credit der. Problemet er, at I har allerede købt power-ups i første runde, har I ikke? Jo. Så er det jo, at... at I, men hammer, det er jo ikke særlig meget, jo. Det er bare kun en rund. Så må man nødt til, så er det mest bedst at genstarte hele banen, hvis man gerne vil. Jamen, der er en, der kommer ind nu. Jeg ved, hvad han bliver. Wallop. Wallop. Polsk havn. Ja, polsk havn her. Guys, vi ser. Han lægger Ups. Det var ikke den knap, jeg var trykket på. Hvad laver du ham, hun? Jeg kom til at trykke på min Uber-knap. Uber-knap. Kom. Så ham, hun. Ja. Jeg har fuld Uber-ladning nu, så du siger bare til, når jeg skal bruge den på dig. Awesome. Lolle, guys, han vælger ingeniør. Ja. Yeah. Det er godt. Hvad fanden sker der for dig, ikke? Jeg tror, Christian, han er virkelig, han er glad. Christian, han er hyper. Jeg skal starte sove. Nå, jeg kommer til at tænke på den der skridspunkt der, som du lavede, Jacob. Den der, Christian visker. Ja. Yeah. Kom der, jeg kan ikke høre dig, Christian. Kom ned. Der trapperen. Ja. I seng. Meow. Who's not ready? Jeg har faktisk glemt at sætte lyden til. Ups. Nå, det gør vi lige imens. Jeg skal lige gå herind. Se lige til, når den starter. Det starter om 30 sekunder. Okay, fint nok. Jeg tror, den... Sådan er den ubegyndet. Jakob og Tarsen. Guys, det er dårligt at stå det alle sammen. Guys, det er dårligt. Jeg kommer også nu. Jakob, du stod et andet sted. Det er dårligt, alle sammen står der. Protect man. De kommer nu, tror jeg. Oh shit, run! Fuck! Og du siger til ham. Men Armin, det er dårligt at bruge. Hvor fanden er ingeniøren henne? Jeg tror, han er FK. Nej, det håber jeg ikke. Hvor er luft? Armin, det er. Nej, han er det. Okay, det kører. Det er helt essentielt, nej, men... Christian, den er kommet nu. Okay, guys. Meget tom. Vi går lige. Ja. Okay, jeg burde måske også skyde den, fordi jeg kan faktisk godt skade. Nej, fordi vi har en ingeniør herovre også. Jamen, det er bare så på det hurtigere. Jeg skader jo 300, altså. Nå ja, men godt tænke på dem, der er ved. What the fuck, er død? It's too late because I got shot, you bitch. Du ikke sige, når jeg først er blevet skudt. Der er altid at tilbage til de jordminerne. Vi er fandme da langt det i dag. Sniper! Jeg har ikke fået ikke på mig mere. Woop. Ja, for helvede, skal jeg nok have en sniper. Ja, der gør. Nej, nej, vi laver ikke på så meget nu. Tid til at se på dig. Ja, du blev skudt, Christian. Det giver sgu da hånd. Nej, jeg kan sige, at du gik igen. Ja, så danser man. Ja. Okay. Nope. Hvad sker der for Jens? Du bare fordi den skov der. Så var det der med. Det var der steder, ikke? Nej, det er ikke det, der er for dig.
Jeg skulle prøve ikke at køtte den, Jesper. Ja. Jamen, jeg vil ikke have den lige samme som givet som mig. Du er en klon, Chris. Guys, skal jeg tage noget andet, eller hvad? Jeg tænker på, at vi skal have en spy eller andet. Vi skal også have en spy. Okay. Satan. Guys, der er så mange ting, vi har brug for. Vi har også brug for scouten, der kan løbe over og tage smadre de ting der. Det er altid dig, der brokker dig over scouten af nogen ubrugelige. Det kunne kun være 5, guys. Eller Christian. Nej, det kan ikke være fire, jo. Hvis I skulle være, hvad skal jeg være, hvis det er? Ja, jeg synes, det er fint nok med spy, hvis det er. Du har lyst til det. Jeg synes, medic er fint nok, men... Ja, ja, Katrine, så medic. Bare tage spy. Tag, hvad du har lyst til. Der kunne også være en ingeniør med. Ja, vi har en ingeniør. Men det er bare smart at tåle. Jeg kan lige sige alt sammen til Katrine, man skal være forskellige ting. Jeg blev stresset. Nå, Hvis jeg var dig, så ville jeg tage medic, fordi så skulle du heale os. Men det er fordi, at spy, jeg kan snige mig om bag de heavy, og det er også at dræbe. Jeg skal nok, hvad det hedder, være en af dem, der tager tank. Okay. Også her. Men vi skal bare tænke på, Harmon skal ikke være alene her. Harmon skal ikke være alene her, sammen med de der. Hvad? Men jeg tror, skal jeg blive og vente her? Jeg tror, det er en god idé, for Christine at være sammen med mig, så. Okay. Ja, det er det Tom, du kan ikke gøre så meget, når du er sammen med de andre, når du er... Jamen men guys, vi skal være flertal, så det er, eller vi skal være sådan lige. Så det er, at vi pludselig ikke mister tanken. LOL! Nå, er det stadig... Er det medic? Nå, okay. LOL. Nej. Eller jo. Min soldier, han er blevet syg i hovedet. Ja. Hvad laver han? Han var bare brudtet. Han får da den der controller der. Ja. Den er mega god, fordi så får han jo det der skjold med til. Ja, rigtig nok. Så skal der mere til at ramme. Men jeg ved ikke, om det er skjold. Yeah. Jo, det er. Guys, hvem tager tanken? Og hvem bliver her? Jeg tager tanken. Og hvad med mig? Du tager også tænke. Hvad gør jeg? Værste? Tag jeres tænke. Guys, prøv at tage jeres håndvåben i stedet for. Ikke tage jeres maskinpistol, for den skader ikke så meget. Min bazooka er skadet mega. Nej, de skyder af. Guys, det rammer du. Oh, fuck yeah. Okay, jeg tager den. Eller lad os se. Hun skal ikke dø, ja. Siger du, at du er face? Nej, det er også. Har man det siger, at Jacob siger sit? Yes. Okay. Tommy, det er fedt, du er god, og hurtigt, der skal spille ham. Hvordan fanden kan du det, Tommy? Er det våben, der gør det? Ja, det tror jeg, eller hvad? Fucking fedt våben. Ja, det er det. Ja, det er det, faktisk. Ja. Jeg skal nok komme nu, Katrine, og hjælpe dig. Save me! Hvis jeg kunne bøbe den, så... Hvor fanden er ham? Ja, så er det ikke... Det er bare... Oh, jeg kommer derhen. Fuck. Der kommer sniperen. Nej, jeg tror du. No. Og de kommer over til os nu, sniperen. Jeg vil bare løbe dig, Nu kommer de bagved os nu, Kan du ikke lige dø i ham, og så komme tilbage til? Ja, det er det.
Okay. Jeg er også død. Nu kan ikke være død. Fuck, den kom på halv, mand. Nu døde jeg også. Jamen, det må ikke være på halv, når den kommer hen, så når vi det. Ja, ja, ja. Fuck! Fuck. Åh, fuck. Jeg tror ikke, jeg når det. Ellers så havde jeg også. Nå, goddammit. Jeg blokker. Nej, vi var så fucking tæt på, man. Ja. Medic! Den virkede den her taktik, gjorde det ikke sådan nogenlunde? Jo, næsten. Vi var lige ved at nakke den der, vi skal bare skyde på den lidt mere. Det var bare jeg tog dig forsinket. Ej. Og fuck dig. Nå. Det var ikke dig, ham. Har mul. Ja. Jeg har lige opgraderet sådan, så det skulle bare længere min upåladning. Oh, nice. Yes. Upå lyd og ladning. Go. Tommy! Ja? Yeah. Guys, det her det bliver min sidste. Guys, det her bliver min sidste beklager. Det bliver min sidste. Yay, thank you. Yeah. Petrine? Ah! Lol, oh yeah. Jeg tror også. Tommy, du kan lige våbe og køre på mig. Lol går hen til, hvad nu det hedder, hen til Christian og siger, Christian, ja, hvad? Lol. Han hedder Guys. Ja. Jeg tror også, det her det bliver min sidste. No. Jeg skal i skole i morgen, man. Skal du i skole i morgen? Ja, skal i skole. Ja. Nå, jeg skal i... Hvorfor laver du sådan en glad smiley, Havre? Nå, gennem, så laver jeg bare en sur smiley. Du må gerne, men jeg tænker bare, what? Det er fordi, du bliver rigtig glad, når jeg healer dig. Ja, du er jo kraft. Lol, smiley, jo. Lol, det var også det, jeg tænkte på der. Lol, så kan du uge. Wallhack. Lol, han siger også noget nu. Gør han? Ja, jeg så ikke det her med Warlock. Han siger også noget. Warlock, vil du være der? What's your name, son? No more fucking him up. Oh shit. Jeg giver dig den. De kommer nu, kommer nu. Okay. Go, skyd den, skyd. Der er stille kæmpe øret. Følg den anden i røvhovedet igen. Knip den. Så hårdt. Shoot that. Jeg tror ikke folk har noget imod, hvis jeg bruger tid til det her. I am the heavy weapons god. I'm a scat man. I wanna fuck your heart, I wanna feel your deep. I wanna rock the bottom, I wanna feel your dreams. Kill your tweets. Guys, jeg glemte at fylde min dunk op. Thank you, Katrine. Yeah. Guys. Der er nogen, der skyder efter mig, but I don't fucking care.
Oh fuck. Jeg kunne ikke gøre det mere, end jeg gjorde. Nej, det er helt fint. Nej, det er det. Fucking hell! Jeg spurgte, der kom en engineer nu, jeg skal nok. We can fucking do it, we can win! We can! Hvorfor skadede den mere end mig, mand? Ah, den er ved at dø, den er heavy der. Heavy er ved at dø. Ja, det var der skadede den. Det er lidt tydeligt. Go, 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 go. Vi vinder, vi vinder. Yes. Fandt det tæt. Jeg skudde lige en sidst raket. Så kommer hele bakke på den. Den tæt. Ja, det kunne du ikke gøre med alle sammen. Den tæt. Det er et dårligt tidspunkt, ham. Shit, okay, nu kommer der ind til stor en. Jeg er sniper. Jeg er sniper. Ja. Jeg er i gang med hele min fede. Jeg var nok. Nej, det er sniper. Jeg lakkede sådan der. Nej! Nu kommer der en skrav. Nej, what the f***? Guys! Hvad er det pørs? Giv den fandme ikke med. Det er umuligt. Kom i hvert fald lige. Det er umuligt. Nej, det er ej. Det er jeg, der pludselig. Okay, guys. Du gik. Det er fandme umuligt, mand. Intet er umuligt, din bitch. Altså, jeg kan ikke se ud til Roro Fight the Power. Det er umuligt. Nej, guys, jeg tager en anden en. Jeg tager en anden mand, fordi vi skal ikke være det samme. Roro Fight the Power. Der burde være en anden guide eller en anden inde på for eksempel Steam. De der Steam guide med, hvordan man klarer det. Nu tyder du stille. Nej, der er YouTube. Der er YouTube. Det kan også godt være sådan noget der. Der er sikkert nogen, der klarer det. Jeg tror faktisk, at vi vil søge det, efter vi er færdige med at spille det her. Jakob, prøv at du at søge efter det, hvis du har lyst. Hvem går? Hvem gik? Jakob gik. Jamen hvad? Nu kan det sikkert være, men vi aldrig. Eller, fuck that shit, bro. Yo, ready? Ja. Guys, jeg tager demo, man. Come on. Ja. Let's fight the power. Yeah. Go, fight the power. Fight the power, what you could do? Dårlig glad smiley igen. I slås om mig. No! Hold kæft! Jeg vil også have medic. Jeg får aldrig medic. Nå. Medic. Kom bare der, kill me. Lol, nu ved vi, hvordan medics følelser er. Ej, sorry, jeg gik ud, guys. Jo, du må ikke. Ondt i hovedet. Hallo, guys, hvad er det, de her kan? Hvad for nogen? Dem her op. De der, de springer, når de træder på dem. Er du sikker på det? Ja. Nu ved jeg, for helvede, man. Guys. Men du skal du ikke selv gå på dem. Hvis du guys, nu ved jeg. Jamen, hvis de går selv på dem, så springer de. Guys, vi skulle have haft en demo, man. Det er det, Christian er nu. Ja. Det var også det, jeg lige kom i tanken om. Det var en demo, man vi skulle have haft. Det ved jeg ikke. Jamen, det var til heavierne og sådan noget. Nej, ikke jeg ville lige der stå heavier der. Ui. Ah! De skader sig. Don't run away from me. Bitch. Lå. Hvad nu? No, du må ikke gemme dig der. Ja, så kan jeg stå her og så skyde op på dem. Hey guys. Ja. I ved godt, der er noget, der hedder en F4-knap, ikke? Ja. Hvordan ser denne ud? Jeg vil vente indtil der kommer en ny herind. Ja, det gør der nu. Glor på Hammond. Du har grønne øjne. Åh, du har smukke øjne. Du har blå øjne. Ah! Fævels. Fævels. Ej, men tak. Nu. Kappi! Sådan ligger over. Og nu er der to, der ja, den her runde går i sengen, okay? Jeg har. Guys, jeg bliver sidste rundt. Oh fuck. Ja, fuck din mor. Ja. Fuck dig og din ven. Det der sker ikke en skid, man. What the fuck?
Jo, mor. Nej. Den, den er der nu. Hvorfor kom? Hvorfor kom? Hvor er der? Er du klar til at dræbe de heavier der? Jo. Hammond. Det er ikke hjulpet en skid mine miner, mand. Hammond, det er random. Alright, I'm pretty good. I kill a lot of people. Kill a lot of people. Yeah, man. Jeg kan også godt bruge lidt hjælp. Jamen, jeg har også. Hold sted. Only the prepared heavy. Han tager helt sammen på vejen. Der er fandme ikke ammo. Og nu kommer der en motherfucker. Ja, jeg er klart lukke ud i morgen. Han er død. Ja, hvad er der, mor? Nej, de er ikke helt Get to an upgrade station. Skal vi gå ud, eller? Ja, jeg gjorde. Okay. Fuck, jeg var jo dårlig. Jeg tænker i weekenden, kan vi spille der? Er det ikke weekend? Nå, nej. Det er jo weekend. Jeg mener på fredag. Hvad mener du? Det er jo fredag. Det er da ikke fredag, kan du klare? Det er sommerferie. Det er tirsdag. LOL. Det er sommerferie. Ej. Jo, okay, fint nok, vi er bare. Ja, okay. Eller, ja,